stor check. Hvor dejligt. Og en lille blomst. Det går nok. Jeg tænker, Hvordan var det at vinde de 30.000 kroner? Altså, det var helt fantastisk. Jamen, jeg kan slet ikke beskrive, hvordan det var, for de første tænkte, nej, det passer ikke. Det passer simpelthen ikke. Men da du ringede og sagde, at jeg havde vundet, som han sagde sådan der, det var helt, altså, der skulle jeg have set. Jeg blev glad, rigtig glad. Kunne du godt tænke dig at deltage i flere konkurrencer fremover? Jeg gør det allerede. Da det ligesom, man fandt ud af, at det var seriøst, så havde man lyst til at fortsætte. Og så tænker man godt nok, kan det lykkes igen, men man skal prøve. Hvad er så din overordnede holdning til den slags konkurrencer, som du deltog i? Altså, jeg havde nok ikke rigtig nogen holdninger til det før, og troede måske heller ikke rigtig på, at det var seriøst. Men efter jeg har prøvet at vinde, jamen, så er det helt klart, at jeg spiller videre. Altså, prøve chancen igen. Vil du opfordre andre til at deltage? Det har jeg allerede gjort. Bare spil.